DigiTV-Fynen, Kanal 35. Så mange valpe som muligt til så stor en fortjeneste som muligt for de her sælgere, så de kan sælge dem videre. Så det er en, det er en hård forretning. Den amerikanske kurs over for Kina, at præsident Trump på den her måde viser som villig til at ligesom bøje af for præ. Og så, Anne Ahling, så skulle man jo tro, at alt... Niels Flemming Hansen, vi kan ikke høre dig her i udvalgslokalet. Jo, og det støtter rigtig godt op om billedet. Ja. Men når vi sådan ser på ordnet de her film, hvad er det, der er populært, der bliver vist i... store film, James Bond.